Ja, goddag. Martin Rasmussen. Ja, Jakob Engvartsen. Ja, du har jo søgt jobbet som direktør her hos Fantasy Cookies. Ja, jeg synes, det lyder som en god job med store muligheder for sådan en som mig, der sætter pris på kommunikation og sådan noget. Ja, kan du fortælle lidt mere om dig selv? Jeg er uddannet skolelærer, og derfor så er jeg vant til at tale om tingene med eleverne. Og efter 2 år som underviser, så begyndte jeg et job som produktionskoordinator hos Marie Kiks. Og så blev jeg sgu forfremmet som personalchef, og det har jeg haft de sidste 6 år. Ja, det lyder spændende. Hvordan vil du motivere medarbejderne her i virksomheden, tror du? Og bruge sådan nogle MO-samtaler, du ved. Det vil jeg gøre hver kvartal, for at vise, eller for at sikre mig, at de trives. Og så synes jeg også, at vi skal kåre årets medarbejdere til hver sommerfest, og måske også årets sjoveste medarbejdere til julefrokosten. Og jeg har også en masse andre gode idéer, men jeg vil gerne lige lære medarbejderne at kende godt først. Ja, det er nok en god idé. Hvad så med virksomhedens overskud? Kan du øge det, tror du? Ja. Altså, jeg er meget resultatorienteret. Og med opbakning fra firmaets helt sikkert vildt initiativrige medarbejdere, så tænker jeg, at vi skal fastsætte nogle operationelle mål, som jeg nok skal sørge for, at vi når. Ja, så har jeg lige sådan et eksempel her sidst. Hvis en medarbejder nu skal prøve at bage sådan en ny omgang småkager ud fra nogle dyre råvarer, vil du så bare lade ham eller hende styre det hele selv, inklusive kvalitetstest? Altså, jeg tænker, at jeg nok skal sørge for, at det er den rigtige medarbejder, som løser den opgave. Og den rigtige medarbejder, det er jo sådan, mig som leder, skal jeg jo ligesom have tillid til, at den rigtige medarbejder kan løse den opgave til punkt og prikke. Så ja, det tænker jeg, det kan godt. Det lyder godt, Jacob. Tak for nu. Vi kontakter os snarest muligt. Ja, selv tak.